Hej så, Jesper her. Nu skal du bare høre, jeg har et rigtig godt tip til dig, hvis du godt kunne tænke dig at spare nogle penge, når du handler på nettet. I et godt stykke tid, der har jeg været ude efter nogle Questbar, som er en måltidserstatter. De koster på nettet omkring 249 kroner. Jeg var så inde på en hjemmeside, der hedder Nu3, hvor de kørte noget, kampagne på grund af en udløbsdato, så jeg fik 27%, så jeg var nede på 181 kroner. Nu kommer det smart. Jeg er medlem af en handelsportal, der hedder Dupli. Dupli, de giver cashback, når man handler igennem dem. De har både, der er simpelthen så mange forskellige forretninger inde på Dupli, plus at skal du ud og rejse, så er der muligheder for det. Så kunne du godt tænke dig at spare nogle penge, så send mig en mail. Når man opretter sig, så får man automatisk 10 euro helt gratis. Ja, du hørte rigtigt. Så send mig en mail på nedstående, så viser jeg hvordan. Vi ses.